Hallo så folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forsing. Nu skal vi spille noget mere FIFA 14 Ultimate Team. Og leder du efter steder at købe dine FIFA-coins, så husk at tjekke fifacoins.dk ud. Der er hurtig og troværdig service, og så foregår det hele på dansk. Hvis du yderligere bruger rabatkoden FORSING, så får du også 5% i rabat der. Og whoop fucking whoop, lad os se at komme i gang. Holdet det ser simpelthen sådan her ud, og vi har lavet allerede den første udskiftning, og det er selvfølgelig Tim Howard på mål. Tim Howard fik jeg simpelthen rimelig billigt. Jeg fik ham på 400 coins, og efter hans stats at sige, så er det okay, og han er jo amerikaner, så det skal nok gå. Og i vores første kamp, der møder vi simpelthen det her hold. Det er også en, der sådan er på vej op med nogle guldspillere, og har stadigvæk en bronzespiller både på mål og i forsvar. Så lad os se, hvordan det går i det, jeg kun har i guldspiller. Og det skulle være os, der kom allerbedst fra start. Her der modtager vi simpelthen bolden omkring midtbanen, og så får vi ellers bare sendt en kamera afsted, men kan desværre ikke komme til skud. Og vi bliver ved med det gode pres. Her er det simpelthen indkast, hvor vi simpelthen får sendt Demon Chaniak afsted, smider den ind over til Dongo, og bum, så står der altså 1-0. Og vi bliver ved med det gode pres. Prøv at se her, hvordan vi simpelthen får fat i bolden igen, og lige pludselig så er Dongo at finde helt fri for en mål, men kan ikke få smidt målmanden. Men kort tid efter, så får han simpelthen samme scenario igen her. Der får han simpelthen bolden, er ude til venstre for mål, tager lige et lille træk ind i feltet, og pum, så står der altså 2-0. Virkelig, virkelig nice finesse shot, Dongo han har, og igen, jeg kan kun anbefale ham, selvom han er bronzespiller. Og desværre så vælger min modstander simpelthen ikke at spille kampen færdig i det, at han er bagud. Så han laver lige en lille rage quit, eller det går der i hvert fald ud fra, det er. Jeg tror, jeg tvivler på, at han mister forbindelsen. Men det betyder i hvert fald, at jeg får de her 292 coins, og det er nice. Og det er så her, at jeg havde tænkt mig at spørge jer, hvad synes I, jeg skal opgradere næste gang, at vi er ude i en angreb? Jeg har set nogle af jer har sagt Zarate, og det er faktisk en spiller, jeg faktisk godt kunne tænke mig at prøve. Er det noget, jeg skulle prøve, eller har I en helt anden idé, så skriv det ned i kommentarboksen, og så får du se i næste afsnit, om jeg tager dit råd til mig. Og imens vi venter, så har jeg simpelthen lige lavet en lille samling klip af nogle af de mål, som jeg har fået ind, som jeg ikke bruger i mine episoder mere. Men i hvert fald, jeg synes i hvert fald, I skulle nyde dem, så her kommer lige et par stykker. Og desværre så har jeg måttet tage mange af de klip, som jeg har fået ind fra, i det der er noget andet grafik på skærmen, eller det er ikke lige det bedste grafik overhovedet, så det er jeg virkelig ked af. Men har du indsendt et klip, hvor du har lavet det i den der FIFA's replay noget, så har jeg desværre sorteret dem fra, og ja, det undskylder jeg mange gange for, men jeg vil gerne have, at det sådan er clean, ligesom I ser på de her klip her. Men i hvert fald, jeg har nok klip liggende lige nu til, når der er sådan, at der ikke sker noget. Så jeg er simpelthen ikke modtagelig for links lige i øjeblikket. Men så snart jeg mangler nogen, så skal jeg nok lave en video omkring, hvordan man rigtig simpelthen sender et mål ind. Men i hvert fald, tak fordi, hvis du har sendt et klip ind. Det betyder virkelig meget for mig og mine FIFA-videoer. Men du skal i hvert fald have tusind tak, fordi du ser med, og jeg håber virkelig at få en masse bud på, hvem det er, jeg skal købe til mit hold næste gang. Husk at følge med på kanalen, så kommer der mere FIFA, der kommer også en masse andet sjovt, så jeg siger i hvert fald tak for den her gang, og indtil næste gang. Hej hej. Du har set en video med Master Farming, jeg synes, du skal huske at subscribe derovre til venstre. Du kan også se hans fest, hans sweater, han har det hele, super fedt. Kan du også trykke dig på mig, hvis du vil se noget, så kom jeg kalder Sartre.